Denne øvelse vil forbedre spillers muskelstyrke i benet, samt forbedre spillerens evne til at holde den rigtige knæstilling i pressede situationer. Spilleren, der står bagved, skal give et skub på bækkenet og ikke i ryggen. Spilleren, der skubbes, skal lande med knæet over foden, den rigtige knæstilling, og herfra eksplosivt skubbe sig retur til udgangsstillingen. Denne øvelse vil forbedre spillernes evne til at holde balancen og til at holde den rigtige knæstilling i pressede situationer. Spillerne må kun skubbe så kraftigt til hinanden, at de stadigvæk kan holde balancen.